Velkommen. Det her er et øreakupunkturkursus. Det er noget indledende undervisning inden for selvfølgelig kinesisk medicin og øreakupunktur, men også lidt mere. Man kan bruge den her lille film som ud over indledende undervisning også til noget repetition. Så lad os starte. Jeg vælger lige og skal starte med at dele min skærm. Sådan. Godt. Vi starter herop med dias 1, altså øreakupunktur foregår naturligvis i øret. Det er jo i virkeligheden sådan, at selve øret indeholder zoner for hele kroppen, lige så vel som zoneterapi gør, og der er det altså bare nede på fødderne. Men nu er det altså i øret, og det er jo en behandlingsform, som er simpel at anvende med god effekt, må jeg sige. Og den kan blive brugt ikke bare af akupunktører og zoneterapeuter, men også af massører. Man kan sige, at øreakupunktur er jo også kendt for at være en metode mod for eksempel rygeafvænding. Der er også mange, der har hørt om NADA. Det er jo den her behandling imod abstinenser og med mere. Og den er, kan man sige, også kendt for at kunne blive brugt mod appetitregulering, altså arbejde med stofskifte, fedme og den slags. Og det her, nu har jeg bare taget den her planche med, som er udarbejdet af folkene bag dig i Centrum. Og den er rigtig smart. Man kan ligesom finde nogle opskrifter på nogle af de her lidelser rimelig hurtigt, uden at være den helt store ekspert inden for akupunktur. Det her kursus handler delvis om at anvende den viden, man har. Hvis man har en viden inden for kinesisk medicin, man kan anvende den lidt bedre, men det handler også om at gøre ting rimelig simpelt. Altså på det her kursus skal vi i hvert fald vide, hvor organerne sidder i øret, og her har vi et billede af det. Vi skal også vide, hvor skelettet og dermed også, hvor musklerne ligger inde i øret, særligt fordi vi arbejder jo en del med, kan man sige, skader, og det kunne være skader i muskulaturen og i benevævet og i led osv. Derfor skal vi også vide, hvor skelettet er beliggende inde i øret. Det her er et billede af et øre, som man kan jo printe ud fra sit materiale. Og så kan man sidde og træne, beliggenheden af de forskellige punkter, så man kan lære det udenad. Det er faktisk meget smart at gøre det på den måde. Fordi det er pænt simpelt, og man behøver ikke at slå for meget op. Man kan sige, som jeg sagde lidt tidligere, at øreakupunktur er jo en nemmere måde end kropsakupunktur at arbejde med akupunktur på. Det tager lang tid at lære kropsakupunktur, lære alle punkterne på medianerne, hvor de er beliggende og hvad de gør osv. Der er øreakupunktur klart en nemmere metode, og man får faktisk enormt gode resultater. Man kan vælge at gøre det ligesom med den samme baggrund. Man kan tænke sådan rent kinesisk, men man kan virkelig også tænke mere vestlig fysiologi. Det kan man faktisk også bruge den til. Som klassisk set, så bruger man mest punkterne på, skal vi sige, det man kalder det ydre øre. Der er også om på den anden side af øret nogle punkter, arbejder vi mindre med. Og som jeg også sagde, så kan øreakupunkturen kombineres med massage og zoneterapi og selvfølgelig klassisk akupunktur. Man kan sige, at øreakupunktur er har som sådan altid været kendt i Kina, og så alligevel er det ikke det, som kineserne er kendt for inden for akupunktur. Det var mere Paul Nocher, som altså en fransk læge tilbage i 50'erne, som udviklede den her lidt mere klassiske øreakupunktur, som man kender nu om dage. Og han skal nok have den meste af æren for det. Men, og der øvrigt hans metode kalder man auriculoterapi.
Men kineserne jo, var jo snedige nok til at lære det, og så putte deres egen teorier ind i det, og så langt, jeg ved ikke om det største delen af verden, bruger den kinesiske metode nu, men i hvert fald er den i hvert fald meget anvendt. Og man kan sige, at Poloniers metode er ikke udviklet ud fra det mere kinesiske system. Det er mere et unikt system i sig selv, og ikke et system, som vi anvender inden for altså, i hvert fald for vores skole. Det vi anvender øreakupunktur til, det er jo at arbejde sådan kinesisk set med 5-element-teorien for eksempel. Som akupunktør, zoneterapeut, arbejder vi jo med 5-element-teorien og det, vi kalder det kliniske overblik. Så det er vigtigt at forstå som akupunktør, at man kan bruge øreakupunktur i forbindelse med kropsvæv, sansorganer og det her kliniske overblik, som vi kender. Men det fede ved øreakupunktur er, at man kan kombinere den vestlige metode og den mere asiatiske metode. Her er lige et billede af 5-element-teorien, altså det her kliniske overblik. For jer, der ikke lige er helt så langt i jeres uddannelse, så er det sådan, at vi har jo nogle forskellige organer, som man siger styrer noget kropsvæv og noget sansorgan. Og der er også noget omkring følelser og når man er i ubalance, altså hvilke følelser kommer så til udtryk. Der er også noget med lugt, og der er mange forskellige ting, man kan kigge på der. Det er meget, meget spændende. Sådan helt basalt er det sådan, at i øreakupunktur, der leder man efter ømhed i virkeligheden. Altså der, hvor der er ømt, er der en eller anden form for belastning i et eller andet område af kroppen. Og det kunne for eksempel være man har en knæskade eller har slidgigt i knæet, så vil man kunne lede efter det ømme punkt oppe i øret, og man vil kunne finde det. Og ganske enkelt, så vil, når man har fundet det, hvis man skal være lavpraktisk, så sætter man en nål der, og så er behandlingen i virkeligheden i gang. Ikke dermed sagt, at vi kan kurere slidgigt eller noget, men der kan være noget smertebehandling eller skal vi sige, mere flow i knæet, man kan prøve at forsøge sig med. Så, når vi nu er på skolen, eller I sidder derhjemme, så kan man vælge at lige at slukke, eller sætte det her dias på pause, og så skal I nu gå ud med jeres papirstave, og finde, skal man sige, ud af, hvor folk er ømme. Det tager faktisk pænt lang tid, fordi man skal give sig god tid, og man skal kun vandre ganske, ganske få my af en millimeter hele tiden for at lede efter ømme steder. Man kan jo spørge sin klient, eller hvis man har et familiemedlem, der vil lægge øre til, så kan man jo spørge, om de har et eller andet i forvejen, og så kan man prøve at lede efter det ømme. Der er mange, der har ondt i ryggen, eller har en kronisk sygdom, som skyldes et eller andet organ, der ikke fungerer helt så godt. Det kunne være bugspytkirtlen eller et eller andet. Og så kan man prøve at lede her ud fra det her landkort på øret, man har her. Under alle omstændigheder, så er opgaven her på den første opgave, det er i virkeligheden at finde ud af, hvordan ligger skelettet, og så prøve at lige at tegne det ind måske. Nu forudser jeg, at det er det, I har prøvet. I har prøvet at lede og kigge osv. Så kan I jo nu stille det spørgsmål, eller nu har I allerede fundet ud af, hvad var det, der var nemt, og hvad var det, der var svært. Det kræver selvfølgelig, at man gør det nogle gange, for så finder man lige pludselig ud af at løse nogle ting, og så er der noget, der stadigvæk er svært, men tingene bliver nemmere med tiden. Så kan man sige, at der er mange forskellige former for udstyr, man kan bruge. Det klassiske er, at man bruger de her akupunkturnåle. Og der findes nogen, der kan sidde i lang tid, og der er nogen, der kun sidder der, mens behandlingen foregår i klinikken, halv time måske. Så er der
med nogle kugleplastre, der er nogle magnetplastre, man kan bruge laser, og man kan bruge el-påvirkning, altså sådan noget strøm. Så der er nogle forskellige muligheder i virkeligheden. Så er der det her dias, som selvfølgelig bruger man ikke guld- og sølvnåle mere, men kineserne mente i gamle dage, at guldnåle, de toniserede, altså de styrkede et eller andet, hvis der var noget, der var svagt. Sølvnålene, de sidderede, altså de fjernede det, der var måske var for meget af, altså noget overskud. Og så var der også noget omkring, hvordan skal nålen påvirkes. Skal den med uret, så er teorien, altså toniserer man, og er den mod uret, så spreder man, så sederer man. Og om det er rigtigt eller forkert, det skal være usagt. Jeg synes jo i virkeligheden bare det at sætte nålen har en fornuftig påvirkning. Men det er altid godt at holde sig til teorierne. Og inden for akupunktur, der er det jo sådan, at når noget sætter sig, når man sætter en nål, så suger den. Hvis man bevæger den, så spreder man. Og det er jo det, de fleste vælger at gøre. Så er der noget omkring stikdybde. Det er jo ikke særlig dybt, når det skal være inde i øret. Og der er jo forskellige vinkler, man skal sættes i. Ja, og den skal selvfølgelig nændes i, som der var en lærer, der sagde. Den skal nændes i, det vil sige, at den skal ikke sidde så løst, at den kan falde ud sådan bare uden videre. Så er der altid det der spørgsmål om, hvor længe nålen skal sidde. Og det er altså pænt svært faktisk at sige, når det er de der, jeg tror det hedder permanål, der sidder i, og man sætter, der er sådan en modhager, og de falder ud af sig selv efter nogle dage, eller en uge, eller to, så har det jo sagt sig selv, at så kan de sidde så længe, men som udgangspunkt, når man kun sætter det i klinikken, så skal man i virkeligheden, synes jeg, tænke over, hvad er det, man vil? Vil man tonisere, altså vil man styrke et eller andet, eller vil man sprede et eller andet? Hvis man vil styrke, skal man ligge måske en halv time, skal man sprede, så er det måske kortere tid. Så er der det der spørgsmål om tingene skal sidde i højre eller venstre øre. Jeg har det sådan, at hvis det er en lidelse, en skade, så tager man selvfølgelig det øre i den side, hvor skaden sidder. Så er der selvfølgelig noget omkring organer, der sidder i begge sider eller sidder i midten. Så kan man måske, eller skal måske, bruge begge ører. Men man skal bare huske, at især de der nåle, der bliver siddende, det er ikke så smart, at de sidder i begge ører, fordi de kan blive meget ømme, og det gør, man kan få nogle frygtelige nætter, fordi man ikke kan ligge på siden og sove. Så det skal man lige tænke over. Så er der noget omkring systemlidelser, som fordøjelsesproblemer og hormonelle lidelser, og der er et spørgsmål om, det skal være højre eller venstre hånd. Det har jeg det lidt svært med. Der er også det, der hedder lateralitetstesten, og man skal klappe, og det har jeg det sådan set også lidt svært med. Jeg tænker, brug jeres sunde fornuft. Så er der også spørgsmål om, hvor tit skal man i virkeligheden behandle. Jeg har det sådan, at akutte lidelser, der kan man godt behandle hver dag. Og nogle gange kan man godt behandle flere gange om dagen. Man skal bare huske på, at øret bliver ømt, og man laver jo nogle små sår, så man, der er større risiko for, at der går lidt betændelse i det. Og det skal vi helst undgå. Jeg skal nok lige komme tilbage med hygiejnen. Så er der det der med kroniske tilstande, så står der nogle steder, man skal behandle en gang om ugen, og der har jeg det bare sådan stadigvæk, at det er også som sådan rigtigt nok, men jeg synes stadigvæk, at når man skal kickstarte en behandling, så skal man have flere behandlinger hurtigt efter hinanden, og også kroniske behandlinger i det tilfælde, for ligesom at sætte gang i det, og så kan det godt være, at behandlingen skal være en gang om ugen. Så er der noget her omkring med, er der noget af vejen med lændevivlerne, så skal man også undersøge halsvivlerne og vice versa. Og det er vel også okay, det er i virkeligheden en lang rygsøjle jo, og kan påvirke neder som øver, så det er også okay. Og så er der noget omkring, hvis der er problemer med brystvivlerne, så skal man undersøge de indre organer også, og det giver god mening, fordi nerverne løber fra ryggen og ud til organerne. Og i øvrigt også omvendt selvfølgelig. Så det giver god mening. Så kommer spørgsmålet, hvad kan man behandle? Det er jo lige før, der er ikke noget, man ikke kan behandle.
Det er sådan set alle erhvervede ubalancer, man har fået sig efter fødslen særligt. Man skal også vedkende, at man kan ikke helbrede alt, men de fleste vil have en eller anden forbedring. Så er det sådan, at akutte lidelser er nemmest at arbejde med, og det er også rigtigt nok. Det tager i hvert fald længere tid med de kroniske for det meste. Så er der nogen, der ikke rigtig kan påvirkes, og det er særligt dem, som man er født med. Og hvis man mangler en arm, så er det pænt svært også at gøre noget ved det. Og man kan sige, at der er også noget omkring, hvis man er opereret, og der er nogle nervebaner, der er gået i stykker, eller klart sådan noget som kræft, cancer, det kan vi jo heller ikke gøre så meget ved. Vi kan måske symptombehandle noget kvalme og sådan noget. Og som den sidste linje siger, i alle tilfælde kan smerter dog mildnes, og det tror jeg også på langt hen ad vejen. Så er der nogle lidelser, der ikke skal behandles, og det er simpelthen fordi, altså særligt den der, hvis vi ikke helt præcis ved, hvad der er problemer, for eksempel at hvis folk har ondt i, skal vi sige, der hvor tyndtarm bliver til tyktarm, så kan det være en blindtarmsbetændelse, så de skal jo videre til lægen. Og alle de her alvorlige hjertelidelser eller smitsomme sygdomme, lad være med at behandle. Man kan sige, det der med hormonelle problemer hos gravide, skal man ikke behandle. Det handler mere om, at gravide kan, hvis de taber barnet, så peger de måske imod en behandler. Så det er mere som en sikkerhedsting. Og den med kvinder og menstruation er jeg heller ikke helt enig i. Men igen, brug jeres sunde fornuft. Og man skal heller ikke behandle meget syge mennesker eller berusede mennesker. Så er der den her, hvilke mennesker bør behandles. Ja, og som der står, kun mennesker, der kommer af egen fri vilje. Det er også det sjoveste. Lige tilbage til noget mere praktisk. Akupunktur skal man behøver man bestikke og spritte af overalt på kropsakupunktur. Men i øret, der skal man. Der er også så mange kroge, så der kan ligge masser af baktusser inden. Så der skal altså sprittes inden behandling. Så det er pænt vigtigt, at man gør det. Så er der det her med nogle forskellige former for, kan man sige, lidelser. Der er nogen, der hedder organlidelser og energilidelser. Det kommer vi lidt tilbage til. Men i hvert fald, der kan være nogle blokader også, hvor der er klienter, som ikke kan eller får nogen effekt, eller også er effekten meget, meget kortvarig. Og det kan være, som der står, ufred i hjemmet. Altså hvis folk er i ubalance over skænderier med mere, så er kroppen ikke modtagelig for behandling. Så derfor er det vigtigt, at man ligesom kommer i så vidt muligt i balance, inden man får behandlingen, så får man i hvert fald mere ud af det. Og det sammen med hensyn til, hvis der er betændelse i kroppen med mere. Så når man behandler, så sker der nogle reaktioner, og det her, det er i hvert fald meget almindeligt reaktioner. I øret, der kan folk føle varme. De kan også få sådan en sovende fornemmelse, eller en fornemmelse af, at tingene vokser. Altså øret vokser simpelthen. Og man kan få rødmen. Det er i hvert fald det, der tit bliver sagt. Så kan kroppen også føle, at man bliver varm. Nogen kan også føle, at den bliver kold. Man kan også få en fornemmelse af, at kroppen afspænder. Man kan få sådan nogle små tics, altså sådan, hvor musklen nærmest lige ryster lidt, der rører på sig, ikke også? Og så kan man blive tør i munden, og sågar svimmelhed kan man opleve. Som regel ligger man også ned og får øreakupunktur. Det ses også rigtig tit, ikke kun i Danmark, men også andre steder, at folk er siddende. Men jeg ved, når man har massagebrikken, så er der mange, der helst vil ligge ned. Man oplever tit, at en kortvarig opblussen af en smertetilstand, for eksempel hvis man får en behandling for albuen, så kan man lige pludselig mærke snoren eller et eller andet nede i albuen. Så der kan ske nogle forskellige reaktioner. Den opgave, I nu skal lave, er igen at tage udgangspunkt i billedet, og I skal til at finde
organerne, hvor de sidder i øret, igen, find en marker, eller familiemedlem, hvordan det nu er, brug en palperstav, led efter punkterne, find ud af, om de er ømme. Sæt diaset på pause, og gå ud og træn, og kom tilbage igen. Så siger jeg igen, eller stiller spørgsmålet, hvor nemt var det? Hvad var svært? Det skal I selvfølgelig, hvis I har brugt det her som en form for indledende undervisning, er det vigtigt, at I får snakket med jeres underviser, og få sagt det her og givet udtryk for det her. Nu skal I så, måske så langt så godt, så skal I måske til at stikke igen, finde en medkursist, eller finde en marker, eller en familiemedlem, og prøve at sætte nålen, for eksempel i lændepunktet. Så har I jo prøvet at sætte nål. Spørgsmålet er selvfølgelig, var det nemt? Var det svært? For nogen, der var det nemt nok. Den gled direkte i. Kvaliteten af nålen er selvfølgelig også afgørende. Stedet kan være svært. Lænden er ikke så svær at sætte. Det er sådan rimelig nemt, fordi der er noget, der kan gribe fat om nålen. Andre steder, der er det meget sådan blødt og kan være lidt sværere, og der er ikke sådan ordentlig modtryk. Men sådan er det. Og så kan man sige, så kommer vi lidt tilbage til alle de her lidt mere tilgangen til, hvordan man skal arbejde med øreakupunkturen, og hvordan man skal sætte nålene, og hvordan vil man tænke, skal man inddrage den kinesiske lære om medianerne og femelementteorien. Det skal vi selvfølgelig, hvis vi er akupunktører og zoneterapeuter. Det er mindre vigtigt, hvis man er massør, der handler det bare om at finde, kan man sige, finde punktet, der hvor folk er ømme, for eksempel skulderen, og så kan man godt tænke, hvad er det med den skulder? Man kan tænke, det er måske det her nervesegment, der innerverer skulderen eller den muskel. Man kan vælge at slå op og sige, okay, hvilke andre muskler bliver innerveret af den nerve, og så kan man måske vælge at ramme de muskler i øret, så man har en større påvirkning af nerveplekset. Hvis I ikke lige fik den i den her omgang, så gør I det, når I skal arbejde med, kan man sige, segmentbehandling på et senere tidspunkt i jeres massageuddannelse. Så kommer vi ellers frem til, nu tager vi den mere kinesiske tilgang til det, at vi kan kigge på, om det er en energilidelse, vi arbejder med, eller en organlidelse. Organlidelsen siger lidt sig selv, så ved vi, der er en lidelse. Det kunne være en sygdom, folk lider af. Det er diabetes. Det var bugspytkirtlen for eksempel, ikke? Noget stofskifte. Det kunne være skjoldbruskkirtlen og så videre. Så det bliver organlidelser. Men så er der også de mere kinesiske tilgang til det, energilidelserne. Jeg vender lige tilbage til femelementteorien, når vi snakker energi. Energi hører mere til den kinesiske tilgang, og man skal huske, hvad er det for nogle organer, der styrer nogle forskellige energier eller væv. For eksempel er det leveren, der styrer muskel- og senevæv. Energilidelse er også de lidelser, der løber langs medianen. Og på billedet her, der ser vi jo en median, der løber i hovedet. Det er galdeblæremedianen. Den minder jo en lille smule om, især hvis den er kun halvsidig, så minder det om en migrænelidelse. Så derfor handler det lidt om, hvor har de ondt henne? Og så kigger man, hvad er det for nogle medianer, der sidder i de områder. Langt de fleste lidelser sidder faktisk i forbindelse med eller langs nogle medianer. Og ligesom så meget andet, hvis man ikke gør noget ved en forholdsvis akut lidelse, energilidelse, jamen hen over tid, så ender det altså med, at man får nogle kroniske lidelser i stedet for,
og så er tingene altså bare svære at arbejde med. Derfor er det virkelig vigtigt, at folk går til forebyggende behandlinger. Det vil spare dem selv sikkert for en masse penge og samfundet. Men altså, sådan er det bare ikke altid. Det kan lade sig gøre jo. Organlidelser er jo selvfølgelig mere organsystemerne, som ikke fungerer. Det kunne være fordøjelsesproblemer, luftvejsproblemer, for eksempel astma, der kan være hormonelle problemer, der kan være hjertelidelser osv. Så er det, vi kigger lidt på, hvad er det for nogle, skal vi sige, organer, der er involveret i for eksempel fordøjelsesproblemer, rent væskeligt, så kan man kigge på det. Det samme er med hormonerne, og det samme er med hjertet, eller kredsløbslidelser for eksempel, så tager man hjertet og måske den store arterie, eller et eller andet, der ligesom hænger sammen inden for systemerne. Her har vi bare et større overblik over, hvordan medianerne løber. Det er nemt nok at se, når man har studeret medianerne mange gange, ellers så ligner det jo et kaos. Men medianerne, nogle af dem, de går altså fra hoved til fødder, og fra fødder til hovedet i virkeligheden, og fra arme og ind og ud. Så der er masser at kigge på. Her er et eksempel på blæremedianen, som jo løber på ryggen. Og symptomerne på en energilidelse i blæremedianen kunne være pandehovedpine. Der kan være øjensmerter der, hvor medianen starter. Og medianen løber jo ned langs nakken og lænden. Og hvis folk har iskastlignende problemer, så ligner det jo også en energilidelse i blæremedianen. Og man kan derfor vælge i øret og finde blæremedianen. Og selvfølgelig, hvis nu der var en iskastlidelse, og de havde problemer i ballen, så ville man selvfølgelig finde balleområdet også i øreakupunktur. Så det er ligesom to nåle, der skal sættes i virkeligheden. En for blæren, og en for ballen. Man kan fortsætte og sige, okay, tyndtarmsmedianen kommer hernede for hånden og løber op på, skal vi sige, bagsiden af armen og laver et par zigzag op omkring skulderbladene. Og det kunne være mange ting, selvfølgelig andre symptomer langs det her område, men det kunne også være klassisk set nogle muskelinfiltrationer og ømhed omkring skulderbladet og skulderen, og måske ovenikøbet noget ansigtsudfordringer. Og så vil man prøve at finde tyndtarmen i øret, og måske det område, som man har symptomerne. Og sådan kan man altså fortsætte med galdeblæremedianen, der løber på siden af kroppen. Og den løber også op i, det kan man ikke se på det her billede, men den løber også op i panden, så derfor står der pandehovedpine. Jeg var inde og nævne migræne på et tidspunkt. Der kan være nakkesmerter, hoftesmerter osv. osv. Så det er simpelthen symptomer langs medianen. Her er egentlig mavemedianen, som starter op under øjet og løber ellers den her vej. Ned langs kroppen og helt ned til fødderne. Kan man se, når medianen går forbi tændingen, så giver det god mening, at man kigger på den, hvis der er tændinghovedpine, eller bihulebetændelser, halslidelser, smerter i brystet, og så når vi kommer længere ned knæet. Så det er igen et meget godt eksempel på energilidelse. Her har vi endnu et eksempel på Sanyao-medianen, det er jo så den fjerde finger, hvor medianen løber op igen til hovedet. Her har man igen en tændingssituation. Man kan have lidt øjensmerter, fordi om den punkt, der sidder ude i forbindelse med øjet, og så videre. Så det er jo altså alle sammen symptomer langs medianen. Så har der sådan en sidste opgave her, hvor man ligesom, I kan prøve nu at tænke på, hvad har I lært? Hvad er det, hvor sidder organerne? Hvordan sidder eller ligger kroppen faktisk inde i øret? Så kan I gå ud og kigge lidt på. Og så håber jeg ellers, at I går til den og får en masse ud af jeres øreakupunktur. Det var så lige en lang seance på øreakupunkturen. Jeg håber, I er forberedt til undervisning, eller I kan bruge det som noget repetition. Tak for den gang.